tænker, jeg engang troede, man blev lykkelig, hvis bare der var penge nok. Livet er så kort, og lykken er flygtig. Det handler om at nå til tops. Emma og Monica, nu er det altså nu. Ja. Hvordan har I det? Altså, jeg har det godt, men jeg var rigtig spændt. Hvad med dig, Monica? Jeg hedder Emma, men okay. Nej, jeg er så spændt, jeg ikke kan styre det. Emma, er du klar? Hvordan har du det? Jeg har det godt. Jeg er meget spændt. Er noget, vi siger til Rasmus, inden vi går ind? Du er den sejeste, jeg elsker dig. Ja, jeg elsker også dig. Kom, lad os gå derop. Okay. Hatter i solskin og modvind, elsker dig for den du er. Der sad vi på en bænk og så på mennesker og sagde for fanden, hvor de skynder sig. De glemmer både sig selv og dem, de elsker. Det kunne aldrig ske for du og jeg. Hvad så? Tror vi, at I krammer her? Jeg har bakket kage til dig. Og så fik vi chokopanter, som vi også købte. Ej! Ej! Det er den bedste kage i verden. Så er I ikke bange for, at jeg kommer til at stå og altså, have ondt i maven op på scenen? Det var ikke det, der var min. Ah, okay. Så det er tilbage efter? Ja. Okay. Ej, var I søde? Ej, det var på sin plads. Det var så sødt. Vi starter med fjollebillet. Ja, vi alle sammen. Ja, okay, men jeg kan lave en, der også kan. Den gemmer jeg altså lidt. Okay? Okay, jeg er klar. Må jeg lige se, så I også dumme ud? I skal ikke bare have sådan noget. Nej, nej. Må jeg lige se det grimme? Min telefon ligger. Der er lidt normalt. Ja, der. Du ser meget der. Du laver ikke noget ansigt. Nej, det var også min, jeg skulle lave. Det var bare fordi, du gerne ville have, at vi skulle stå og se fjolle ud. Hvorfor går vi rundt og tror, det er så vigtigt at lave den million? Du kan få masser af succes, men hvad er det værd, hvis ikke du deler det med nogen? Hvad så, Emma? Jeg sådan prøver at slappe helt af. Jeg har virkelig lyst til at flippe fuldstændig ud lige nu. Er han sød? Mhm. Ja. Du ryster helt. Jamen, jeg... Emma, hun går altid sådan... God koncert i år. Vi fyrer den af. Vi ses. Vi kører. Men jeg fik travlt, og tiden rev os væk fra hinanden. Sig mig, hvorfor går vi rundt og tror, det er så vigtigt at lave den million? Så fik I mødt ham? Ja. Er der engang, hvordan var det? Det var rigtig fedt. Oh, jamen, er du blevet mundlam nu? Jeg ryster helt, jeg har det. Ej, han har rørt den her flaske. Så den der flaske, den skal, hvad skal den? Jeg har to flasker, han har rørt ved. Seriøst, to flasker. Oh my god. Lad mig lige høre, hvordan har I det indeni nu? Jeg vil eksplodere. Det er helt vildt. Du fik jo en masse kage og slik af Monica og Emma. Hvordan kan det være? Jamen, Monica og Emma, de er store fans af min musik, og hvad hedder det, og det er super dejligt, det der med at vide, at der er nogen på den anden side, som rent faktisk bruger den musik, som man laver. Det gør mig rigtig glad. Og så følte de åbenbart, at jeg havde fortjent et stykke kage, og jeg godt kan tåle det, og det var meget rart. Så efter jeg har været på scenen, så skal jeg helt sikkert spise rigtig meget kage. Vil du sige noget til dem sådan her, som lige kommer, de har måske glemt alt? Jamen altså, piger, hvad hedder det, tusind tak for, at I altid bakker mig op, og fordi I altid er så søde. Det betyder rigtig, rigtig meget for mig. Et skulderklap, det bliver man aldrig træt af. Så vi ses derude, det ved jeg. Du er den sejeste, virkelig. Vi elsker dig. Du er den bedste nogensinde. Jeg håber, du kunne lide kagen. Vi elsker dig, hvordan du er.